Jeg vil gerne lige love, og jeg kigger lige i Annes kamera her, at jeg vil godt love hele familien Danmark, alle vores trofaste natholdsfans, at vi aldrig nogensinde vil sætte vores journalistiske integritet over styr. Vi vil aldrig nogensinde ligge under for et frøædende firma. Aldrig nogensinde vil vores stolthed kunne blive knækket. Og jeg lover hele mit hjerte, at vi står last og bræst med ytringsfriheden, at vi aldrig nogensinde vil lade os fucking knække af nogen, der hedder Baguette, Bourg-Lyon i Toulouse, eller Lens, eller Paris. Kæft for det rørende. Så var det så her, det vi gør, det er, at vi starter programmet med en intro, så er det derefter Svennings arm, så kigger vi forbi Mikkel Beer, Fætter Haugus søn, og så er det Line Baum Danielsen, der har fucket op på Løje den her gang. Det er smukt. Er der nogle spørgsmål? Modtaget? Er det modtaget? Yes. Perfekt, mand. Jeg kigger rundt i løbet af dagen. Sæt i gang. Snake, hvordan går det med introen? Det går skide godt. Jeg forestiller mig, at vi starter noget i stil med velkommen til natholdet. Mit navn er Anders Breinholt. Mm-hmm. Det er pisse godt, det der. Bare fortsæt. I øvrigt, har du set Rico? Nej, okay. Tog din gamle producerrotte. Nej. Hvad sker der med introen? Det kører rigtig godt. Prøv at se, jeg havde tænkt bil, der kører ind på tværs her, ikke? Og så lægger vi sådan en dyt bot-lyd på. Knuckles. Kæft, det er fedt, det der, mand. Fortsæt. Har du set Rico? Nej, jeg har ikke været. Virkelig mærkeligt. Ja. Fortsæt. Roman, hvor langt er du med Hillingsø-interviewet? Altså, jeg tænker, vi starter i forhold til kassebiler. Mm-hmm. Så over i noget sådan generelt snak om franske biler, og så ligger den ligesom til højre benet. Peugeot. Jeg hører dig. Genial. Skide godt. Fortsæt. Har du set Rico? Nej, han har været væk hele dagen. Mærkeligt. Kære venner, I har eddermame gjort det godt i dag, indtil videre. Men prøv at høre, hvis vi lige giver den det her nøk mere, lige et lille bit nøk, ikke? Så hæver vi dansk satire til helt. Hvad fanden der er Rico, mand? Gunnar, så er der frokost! Fedt, mand. Kæft, jeg eddermame også blod og flå. Hej, drenge! Hey, giv mig et P! P! Giv mig et E! E! Giv mig et U! U! G! Giv mig en E! E! En O! O! En T! T! Skål, mand. Skål! Fedt nok.